Mit navn er Jason Nystrup, og jeg er tandlæge. Jeg er lige i processen med at bygge min egen tandklinik nu. Jeg laver tandklinikken lige ved siden af Nuuk Center i et hus på H.J. Ringsvej 3. Så meget centralt. Jeg har altid gerne vil have min egen klinik. Og det er sådan set noget, jeg har haft i tankerne siden jeg begyndte på tandlægeskolen. At jeg gerne vil være selvstændig på det punkt. Så det faldt mig meget naturligt, at efter jeg fik noget erfaring, at starte op selv. Så. Man udlader teknikeren i processen. Det vil sige, at hvis folk har brug for at få en krone på en tand, så kan tandlægen lave kronen samme dag, som patienten kommer ind. I normale tilfælde, der sender man først et aftryk til tekniker, hvorefter man laver et midlertidigt indlæg. Og så får man så først kronen efter 1-2 uger. Det nye ved min tandklinik er, at det bliver et rigtig rart sted at komme. Jeg regner med at åbne min tandklinik 1. april. Jeg glæder mig sindssygt meget.